Vi arbejder samtidig med intention i præsentationsteknikken. Altså, hvordan kommer du den her dør? Fordi at, jeg kan jo godt komme ind med en dør med en intention, der er sådan her. Nå. Hvor du har taget din uddannelse? Jeg kan ikke høre dig. Nej, det er også fint. Man behøver heller ikke nogen uddannelse. Og hvad er det egentlig, man fortæller her? Hvor meget kan intentionen fortælle om, hvad det egentlig du vil her? Jeg var lidt forvirret, ikke? Over hvad der var godt. Så min mor sagde, ja, fedt, når du er færdig, så kan du godt tage tallerkenen ud. Så tog jeg tallerkenen. Helt. Og så kunne jeg godt se, at det var helt forkert. Min onkel havde siddet og kigget på mig. Nej, hun har gjort dem til en kvinde. Hun er ved at blive homoseksuel. Det er de der forbandede skandinaver, der skal vi gøre. Og min faste, hun kom rent nej. Så det var af med den der tallerken. Og jeg aner ikke at kigge på mor. Ja, det er fint, du kan godt gå. Du kan godt hjælpe med at tage ud af bordet hernede. Og jeg fandt ud af, at det var simpelthen det værste, man kunne gøre. Fordi når jeg begynder at tage tallerkenen ud over min onkel, troede jeg var ved at blive kvinde, så var det et signal om, at husmoren ikke gjorde det godt nok. Så må jeg hellere hjælpe dig. Ikke også? Du ser så træt ud. Det er fuck dig, mand! Fuck idiot, man smadrer dig! Fucking idiot taber, mand! Det siger jeg ikke. Jeg sidder bare og tænker, nå mand, det er holdt deroppe. Min kone, hun sidder så skænkelt. Tag snor! Tag snor! Jeg er ikke så tid, så har du af, mand. Jeg gør det vel ikke med vilje. Nej, men så skal man kræfte med køre. Han har kræfte ikke taget skyrkort i Las Vegas, og det er fuldstændig opkører, ikke? Hun har ikke sådan nogle problemer. Den her bank, man skal så til at holde præsentationer. Og det går ikke så godt, fordi at folk synes, at man ikke taler særlig kraftigt. Så siger jeg selv, du kan bare tale kraftigere. Tale lidt kraftigere. Det kan jeg ikke. Kom nu! Ja, jeg kan ikke tale kraftigere som det er. Så siger han, hvad har du børn? Ja. Hvor gammel er de? 5 år. Han hedder Peter. Og laver han samtidig noget andet på? Ja. Hvad siger du så, siger hun? Ej, Peter, det må du. Hold da op. Der var der lige noget stemme der, hva'? Hvis vi mærker efter, så kan vi jo godt mærke, hvad er det for en person, der sidder overfor. Vis lidt interesse for, hvad er det egentlig, der er vigtigt. Når jeg siger Danny, ja, så ved jeg jo godt, at han er udadvendt eller indadvendt. Det behøver man ikke at få et kursus. Personlighedsprofiler for at kunne se det. Og jeg kendte ikke rigtig særlig godt nogen af dem. Og jeg skulle bare ind og sige en replik, jeg skulle ind og sige, der står en nede i går, og gerne vil have, at vi skulle under det her. Og jeg skulle se min replik. Og den gider man ligesom ikke at fuck op, vel? Og slet ikke, når der er sådan en kameragang på 4 minutter, hvor de sådan følger Sofie Gråbøl ned ad gangen, og så tilbage igen, og så videre. Så står jeg så over i hjørnet der og venter, og fuldstændig nervøs, ikke? Og så tænker jeg, ja, tak! Vi tager det lige igen, ikke? Så jeg var ved at dø i skræk. Og der fandt jeg ud af, at jeg leger bare George Clooney. Jeg leger George Clooney, der er på besøg i Danmark.